Så er vi tilbage igen med den 7. uge af min AUF-season. Jeg sidder hos Sønne i Stockholm lige nu, og jeg optager det her kommentar på min telefon. Det er faktisk et ret vildt setup, jeg kører lige nu. Jeg har en forholdsvis tynd sok rundt om min telefon, for forhåbentlig at få noget af baggrundsstøjen væk, og så alle mine pss og tss ikke er lige så voldsomme, fordi jeg læser. Så forhåbentlig lidt smule okay. Min iPhone optager ikke verdens bedste lyd, så jeg håber, det er okay. Så den her uge har været lidt mærkelig. Jeg har været taget nogle billeder med min bror, som måske den er faktisk ikke oplevet nu. Men der kommer en video, hvor jeg har lidt forklaret det. Men det, der er sket, det er, at mit SD-kort, som jeg brugte til at filme, det brugte vi også til at tage billeder. Men fordi vi skiftede kamera, så var det nødt til at formatere, og det gjorde, at det slettede hele skidtet, der var på, og det var også min to første dage af min træning. Så vi starter på den anden overkropsdag, onsdagen, som et desk her. Der starter vi noget skulderpres, som vi er gået lidt op i vægt på. Her køber vi 4x4 i stedet for 3 eller 4x6 eller 8, som gjort i sidste fase. Det betyder også, at vi har fået sådan noget smidt en lille smule mere vægt på, men igen, jeg holder mig en lille smule konservativ i de første uger, for jeg så kan stige så en lille smule mere, når vi så kommer ind i selve bloggen. Så har vi fået Seal Row tilbage på, ikke tilbage, det havde jeg også sidste uge, men Seal Row igen, den her fase, som jeg er rigtig, rigtig glad for. Jeg har fundet lidt et andet setup. Det her, det er på, eller ved, en dødluftplatform, i stedet for sådan ude, frit stående, i centret. Og det synes jeg virker meget godt, specielt fordi jeg kan kigge mig selv i spejlet, være en lille smule mere symmetrisk i forhold til den måde, jeg kørte på. Så en ting, der også er skiftet i den her fase. Sidste fase, der havde jeg flad bænk 2 gange om ugen. Den her har jeg kun 1 gang om ugen. Vi snakker med streng, by the way. Den her fase, der har jeg flad bænk om mandagen. 5x4, undskyld. Og så har jeg flad dumbbell bench press på onsdagen. Og så har jeg incline, hvis jeg ikke husker helt, barbell press om fredagen. Så der er sådan lidt skiftet helt. Jeg har ikke lavet flat dumbbell press i meget, meget lang tid. Kan egentlig godt lide, men jeg kan godt mærke, at jeg lige skal vende mig til det med at lægge flat og bruge håndvægte, kontra det at lægge incline. Der er alt mere komfortabelt med at lægge flad og så bruge en stang, men det kommer til den tid. Så det føles sig meget fint. Ikke nogen problemer med albuen noget, så det er vi rigtig glade for. Videre til superset, hvor jeg faktisk skiftede en øvelse. Programmet siger seated dumbbell curl superset med pushdowns, men jeg tænkte, da jeg har kørt det her i sidste fase, jeg skiftede pushdowns ud med decline eller bare normalt dumbbell french press i stedet for, da jeg havde kørt præcis det samme superset, sidste fase. Og så gav det bare mere mening i forhold til, hvor jeg sidder her, så i stedet for, at jeg skal løbe ud til kablerne, så kan jeg bare lige ved at ligge mig ned der, og så tage nogle håndvægte, og så kører vi egentlig der. Hvor det måske gav mere mening for mig om fredagen, at køre en bænk over til kablerne, og så køre incline, dumbbell curl superset med pushdowns, som jeg også kommer til at se, senere video. Der var det bare en lille smule nemmere for mig at gøre det. Jeg kan rigtig godt lide det her superset, ligesom jeg sagde til sidste fase, at jeg er begyndt at kunne lave dem her uden smerter i min albue, hvilket jeg er rigtig glad for, fordi det er en rigtig god øvelse, synes jeg. Så jeg startede lidt tungt ud med at køre 12 kilo for 8 gentagelser. Jeg hoppede op til de andre sæt, som I ikke kommer til at se. Der tog jeg så 10 kilo, men så kørte jeg 12 til 14 gentagelser i stedet for, da det føltes en lille smule bedre på min albue. Så ja, det bliver også en lille smule kortere episode den her uge, fordi igen, vi mangler 2 dage af ugen, så også uha, nu har vi fået dødløft tilbage igen, kan jeg se her, det havde jeg helt glemt. Kører 5x5 på dødløft om torsdagen, hvis jeg ikke husker helt forkert. Den her uge, hvilket var den første uge, startede jeg lidt tungt, vil jeg gerne sige. Morten har sat mig på et fast progression, vi snakkede i går, som egentlig bliver meget rart, så jeg har noget at gå efter. Den her uge, første uge her, der startede med 150 for de to første sæt af 5, og så gik jeg ned til 145, fordi min lower back ikke rigtig klarede det, og min form for dårlig, synes jeg, i forhold til, hvad jeg synes, den skulle være. Og så prøvede jeg også lige et enkelt sæt af sumo, som man kan se her. Det eneste problem med det for mig, det er, at mine ben er meget kort, mine arme er meget lange, så man generelt ikke super godt, man kan sige, bygget til sumo. Der skal man helst have meget kort arme og meget lange ben. Så det bliver mest sådan en sumo-styled
rumænsk dødløft, i stedet for en quote-unquote rigtig sumo dødløft. Så jeg tror bare, jeg holder mig til conventional, men jeg tænkte lige, jeg ville bare have lyst til at prøve for at se, om det nu føles meget fint, eller den ikke gjorde. Aha, det gjorde den ikke, så vi holder os bare til conventional. Stadig, hvad hedder det, hip thrust på den her block. Hvad hedder det, det er en øvelse, som jeg også har snakket om tidligere, ikke har været super glad for, men jeg synes, den begynder at virke okay, specielt med det her setup, synes jeg faktisk, den virker rigtig godt. Så i stedet for en decline bænk, så bruger jeg bare den her kasse med en lille måtte på i stedet for. Der er nogen, der har spurgt mig, hvorfor jeg kører en decline, og det er, om det ikke forkorter min range motion, og jo, det gør det. Problemet var, at jeg ikke særlig høj, så hvis jeg skulle bruge en normal bænk, så vil min range of motion være utrolig lang for min meget, meget korte ben. Og jeg vil næsten falde ned fra bænken fuldstændig, og det føles super ukomfortabelt. Så jeg holder mig hellere til det her, en lille smule kortere range of motion. Men den er stort set så lang, som den kan være ud, inden min røv rammer jorden. Så det er jo egentlig super optimalt. Det er også det setup, jeg kan køre mest vægt i, og jeg føler mig mest komfortabel. Så videre som sagt til incline barbell press. Her kører vi 4x6-8, tror jeg. Ellers er det bare 4x6, og her er det vist 82,5, som jeg kører. Jeg kørte vist i 80 i første sæt, men det var for nemt, så jeg lige hoppede op til 82,5. Jeg vil lige hurtigt nu kigge lidt på min telefon med min lille sok omkring. Hvis der er en lille smule skrat, så er det fordi, jeg kommer til at rykke for meget på sokken omkring telefonen. Men ellers tænker jeg, at det skulle være okay. Jeg lavede lige nogle tests før, nemlig. Så har vi fået normale pøder plops tilbage på programmet. Her kører jeg i 9 eller 10 kilo. I kan ikke rigtig se det. Jeg holder altså bare en lille dumbbell mellem mine fødder, i stedet for at bruge et vægtbælte. Det, jeg synes, det er meget mere komfortabelt, når jeg skal op og retracte mine skulderblade. Så er det meget fedt at bare have noget hængende mellem fødderne, i stedet for at have et bælte på. Så her kan I se, det er super, så det vi også skal lave der. Incline dumbbell curl, superset med pushdowns. Morten viste mig den her øvelse tilbage i anden blok, hvis jeg ikke husker helt forkert. Da jeg lavede den på egen hånd første gang, før vi havde trænet sammen, der var jeg ikke så stor fan af dem, indtil jeg fandt ud af, at jeg havde lavet dem helt forkert. Så fandt jeg ud af, at de var fuldstændig geniale. Så det, vi fokuserer på i den her øvelse, er, at i stedet for at have dem køre, man kan sige, vægten op på siden af kroppen, skal I tage dem væk fra kroppen. Og så meget gerne lave en meget, meget stor cirkel. Det kan være svært at vise, når det bare snakker, undskyld mig. Men man kan sige, mens I køler, skal I lave en meget, meget lang cirkel væk fra kroppen, og samtidig gøre det man kan sige, omvendt på vejen ned. Så får I et rigtig, rigtig godt pump, fordi det er stort set kun biceps, der arbejder den her øvelse, hvis man laver den helt rigtigt. Så jeg glæder mig til at se, hvordan jeg kan lave progression på den her. Ikke at jeg tror, jeg kommer til at lave super meget. Ja, det her det er 10 kilo for, jeg tror, det var 12 gentagelser. Jeg lavede 15 i første sæt, fordi jeg troede, jeg var bags, men så fandt jeg ud af, at det fatigede mig sindssygt meget, så jeg kunne kun lave sådan noget 11 eller 12 i resten. Så jeg regner med, at måske min progression bliver til allersidste fasen, måske alle sæt af 15, men det er også stort set det. Igen, det er selvfølgelig stadig en progression, og det er stadig det, vi går efter, men det kunne være rart at komme op og køre 12 kilo og køre mere vægt. Det er bare svært, når man laver så isolerende øvelser, som den er. Og så er det ellers bare en pushdown. Dem her har jeg ikke lavet. I stort set alle blokkene har der været rope pushdown. Den her gang er det normal pushdown. Så jeg tænker, at det er et valgfrit man kan sige, greb, jeg kunne bruge. Det må Morten lige godkende, hvis det er. Sådan, jeg prøvede nogle forskellige greb og sluttede af med det her, som jeg tror er det, jeg kommer til at køre med resten af tiden. Man kan sige, at jeg kunne godt skifte lidt mellem det. Jeg føler bare, det er lidt nemmere at holde styr med min progression. Og holde teknikken den samme uge for uge, hvis jeg bruger det samme greb. Så jeg regner med at bruge det her V-greb. Jeg tror, at de fleste fitnessudøvere har det, hvis man træner der. Jeg synes egentlig, det er meget fint. Ikke det bedste greb, men jeg synes, det er det, der man kan sige, virker bedst i forhold til ikke at have nogen smerte i albuerne. Og så stadig få en god range of motion. Undergående i albuerne. Så sidste dag, der skiftede kvaliteten lidt smule. Det er fordi, jeg bruger mit 700D i stedet for min brors, hvad fanden hedder det? Hans kamera, jeg kan ikke huske det, A6100, tror jeg. Så det er egentlig bare noget med rumænsk dødløft. De der normale conventional dødløft fatiggede min lower back fuldstændig, så jeg var nødt til 5 kilo ned i forhold til første gang, jeg lavede rumænsk dødløft på ugen. Det kan være lidt irriterende, men jeg tror, nu hvor jeg har på en lidt mere fast, og vi går lidt mere ned i vægt på konventionel dødløft, så jeg tror, det bliver bedre for næste uge. Så jeg tror inden for det. Jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gør sådan med. Hej.